Hvad så alle sammen, Trips her, og velkommen til en ny video på min kanal. Og i dag så bliver det en, det er ikke en breakdown sæson, kald det hvad vi vil, men i hvert fald jeg skal have en video om det der skete i går, fordi når denne video kommer op, så er det mandag, søndag 2019, der vandt Danmark VM. Det er første gang det danske herrelag giver ud og præsterer, som vi har gjort i går. Og det var sindssygt, det var en guldfest, og det hele det skete. Jeg lurer den af, jeg slår lige flex mit flag her. Det der skete i går, det er ikke sket før, og det er fuldstændig sindssygt, at det danske herrelandshold, de går hen og vinder VM. Altså, de vinder det her, og det er stort, og det hele foregik herhjemme. Hvis jeg leder under en sten, det er der nok nogen, der har, så hele foregik hjemme i Danmark, i Herning simpelthen. Der blev finalen spillet, så Danmark, de havde den sygeste backup, som jeg tror, man nogensinde kan få i sådan en sport. Altså, selvfølgelig, når man er på hjemmebane, spiller, så er der bare backup. Her i Herning, i boksen, så er der plads til 15.000 tilskuere, så kan man sådan selv regne ud, sådan, hvor vildt det faktisk har været. Alt det der VM i dag, fordi der skete noget også på de sociale medier efter kampen, jeg også har lyst til at tage op, fordi det simpelthen smadret. Det er sådan derfor, jeg laver den her video her, fordi jeg vil ikke bare lave en video, vi har vundet VM, fordi det kan se over det hele, men jeg vil lave noget, der skete efter kamp. Så i hvert fald, mine damer og herrer, I må godt smide like til den her video her, hvis du er glad for, at vi har vundet VM. Så en kommentar, hvis du har lyst til det, eller så har vi ind i videoen efter intro. Advarsel. Den kommende video vil nok være en del mærkelig for dig. Hvis du kan lide det, jeg laver, og eller min sindssyge humor, så må du meget gerne skrive en kommentar og smide et like. Og så skal det hele nok gå. Altså, vi har jo et rigtig godt hold i Danmark. Det kan man godt undervurdere en lille smule, fordi når man hører om andre hold. Altså, vi har nogle sindssygt gode spillere her i Danmark. Håndboldverden. Mikkel Hansen, Mads Mensa, Morten Olsen, Lauke, Landin, den anden Landin. Og så mange andre på det hold der. Jeg gider ikke nævne siden om dem alle sammen. Der er masser. Og vi er faktisk kommet igennem hele den her VM-turnering uden at tabe én kampen, mine damer og herrer. Man kunne sagtens have tabt et par kampe, og stadig har gået videre, men Danmark, de har faktisk været så gode under det her VM, så vi faktisk ikke har tabt nogen kampe. Vi har faktisk været så gode, så vi faktisk har kunne tabe en kamp med x antal mål og stadig gå videre. Vi går ind i en finale her, hvor Mikkel Hansen får et straffekast tidligt, og han brænder på det her straffekast. Det var lidt rigtigt, fordi man sad i sofaen, og så sad sådan, nu skal det ikke ske igen. Altså, han er vant til bare at kigge bolden i kassen, så når man sidder der, og det har glippet et par gange i de foregående kampe, når han tager straffe, så er det glippet lidt. Så det, man sad sådan lidt, shit. Heldigvis længere hen i spillet, vi kom mere og mere foran, og vi var foran med, jeg ved ikke, mange mål, vi var foran. Vi var foran med 7, 8, 9. Vi var i hvert fald foran med rigtig mange mål. Fed kamp at se. Når det er også et rigtig godt hold. Der var rift om de her billetter her i den her boks her, mine damer og herrer. Så for eksempel, hvis der jeg går ind og gerne vil købe billet til, jeg har været til en lille bitte koncert, en lille bitte intim koncert, der koster en billet 300-200 kroner. Så har jeg været til en Volbeat koncert, der koster måske 400-500 kroner. Jeg har været til en Metallica koncert, der koster de måske 900-800 kroner eller sådan noget, Metallica-koncert. Altså, så tænker man sådan her, de her billetter her i Herning i boksen, jeg tror, grund til, altså, jeg ved ikke, hvad de har kostet til at starte med, fordi man skulle booke billetterne, du, altså, folk har jo bestilt de her billetter her, inden man ved, hvem der kommer til at være i finalen, så det er jo klart, det kan man ikke vide, så de bestilt inden. Men jeg ved i hvert fald, at billetterne i boksen, Herning til finalen, de blev solgt. Da man fik at vide, hvem der var der var i finalen, blev de her billetter her solgt op imod 5.000 kroner. Så folk, der havde en billet, for eksempel, lad os bare sige, det var en tysker, der havde en billet. Han gad sgu ikke ind og se Danmark og Norge, han har sgu ikke gøre det her. Så solgte han sin billet eventuelt måske for 5.000 plus kroner for den her billet her. Er det worth? Vi ved jo aldrig nogensinde, at vi kommer til at være i en VM-finale igen. Det ved heller ikke, hvor lang tid der går, før Danmark igen skal være host. Men det er 5.000, det er mange penge, men det er heller ikke noget, du bare lige går ud, og du kan ikke lige bestille det til næste måned eller næste weekend. Eller. Vi har jo banket Norge, banket Sverige, vi har banket fucking Frankrig, og Frankrig er også et godt hold, det burde være. Et af de bedste hold på papiret, men ham der, som vi skal høre lidt mere om i dag, det er ham, der hedder Sander Sakos, og flere, der har sagt, han er verdens bedste. De har det bedste kontrahold, så det er det der med, at Danmark skulle kunne lukke ned, så de ikke laver de der kontraspil, så de ikke får de mål på det der kontra noget. Og det gik jo meget godt, fordi vi vandt, så sådan det jo. Vores kommende konge, hvad er kronprins Frederik, jeg er ret sikker på. Jeg skal ikke lade fejl på den her. Jeg er ret sikker på den her. Jeg ved altså Google, om han hedder kronprins Frederik. Jeg kan altså ikke. Den kan altså ikke lade fejl på. Så er jeg så ude i Danmark. Så kommer Paradan og smider mig ud. Okay, så det er kronprins Frederik, som der simpelthen er ude til det her event her. Giver simpelthen spillerne medalje på og sådan noget. Krammer. Det synes jeg er fedt, at en kommende konge tager ud til sådan et her event her. Stille og roligt. Krammer spillerne og siger god kamp og sådan noget. Det synes jeg er fedt. Træner Nikolaj Jakobsen er ret sikker på, han søn med op på podiet, hvilket også er stort og sådan noget. Var nogen på Facebook, der ikke var tilfreds med det? Altså, det er fucking lige meget. Vi vandt stadigvæk. Så slap af for helvede. Der er nogen, der ikke var tilfreds med det, sådan det. Ja, så vidt jeg læste på Facebook, så skulle han også lave en Fortnite-dans på scenen. Den går lige, men det er kun den her gang. Så jeg vandt, det er fedt. Lav den her video, fordi jeg så en video på Facebook, der gjorde mig fucking irriteret, fordi at, ja, der blev buet under kampen, og jeg nu ikke rigtig mærke til det, men der blev faktisk buet under kampen, men jeg vil sige sådan her, det var altså ikke fra start til slut, der blev buet. Der blev buet efter et x antal tid, da der skete noget på banen. Jeg ved ikke kun om, hvad der skete, jeg har prøvet at google lidt og sådan noget, men der var noget tumult med ham her, Sander, og en anden fra det danske herrelandshold. Så der blev ikke buet fra start til slut fra Danmark af, det er ret sikker på, der blev. Det er ikke sådan, jeg opfattede. Efter det, i nogle minutter, 10-20 minutter frem, kvarter eller hvor meget det var, lidt vildt også. Fedt Danmark. Lidt efter sådan, eller godt stykke tid efter, der blev buet hver gang ham her, Sander faktisk havde bolden. Og her klip af det, så I kan se det her. De er stadig sådan helt vildt glade for Sander Sakos.
Så det lyder i hvert fald sjovt, og det kommentatorerne, de snakker også om det og sådan noget. Altså Danmark var ikke virkelig glad for, at han havde bolden. Det er sådan, at der er nogle nordmænd, som der simpelthen er ude at sige selvfølgelig, at Danmark, de er kraftedeme. Fulde nordmænd derude brokser selvfølgelig. Også fair nok, jeg tror også, der er nogle fulde danskere, der brokser, det er omvendt. Men er nu værd? Jeg har en video, jeg har et klip af det her, hvor man kan se de her nordmænd, der roaster Danmark. Det går lidt ondt i hjertet, så pas lidt på. Men jeg kan prøve at se noget af det her. Fy faen! Få nogle dårlige supportere. Og byde hver jævla gang, en modstander har ballen. Vet du hva? Det er en sånn i de helvedes uting. Og jeg håper virkelig at Norge og Sverige skal kjøre neste år. Ikke gjøre det samme. Norge og Sverige, vet du hva? Vi er bedre enn danske. Danske er lowlife. Danske er patetiske. Så enkelt er det faen meg. Det blir en lille bitte smule bedre når en dansker. Han simpelthen kommer ind her, interrupter. Det kan I se her. Jeg kan sige, gratulerer til Danmark, I var et bedre lag. Men det er jævlig kjipt at være i Holland med den stemningen, for det er så ufint. Altså, der er rigtig mange nordmænd, der synes, det er usportsligt, usmageligt, joder, bla bla bla, fordi vi har buet og dårlige vinder, kan man sige. Flertallet her i Danmark, vi synes stadigvæk, det er okay. På Facebook, der kan man finde nogle kommentarer. Vi har en kommentar her for eksempel med, hvad har spilleren selv at sige til det her med det her bueri her, fordi det var ham, de buede af. Så han er ude og sige sådan her, sådan er håndbold, sådan er idræt, det må danskere selv om. Så var der så en sjov kommentar på Facebook, fordi der er selvfølgelig folk i Danmark, der har flov, eller hvad sker der, mand? Vi har vundet VM. Slap af, mand. Sæt jer ned i de sæder der. Og en, der skriver her, totalt respektløst og pinligt. Så har vi så en her, der kommer igen og siger, spis en kiks. Og det med, der er så mange kommentarer i de her spydige kommentarer, hvor der lige kommer en. Jeg har bare ikke andet at sige igen. For hør, hvis det var på Norges hjemmebane, vi spillede. Lad os bare sige, Mikkel Hansen har lavet en grov takling på en eller anden. Altså i forsvaret, han har lavet en grov takling på en. Så har der også noget bud af Mikkel Hansen, det er der sikker på. Så de norske fans skal bare tage båden og sejle. Yep, man. Der er ikke andet at gøre. Det havde 100% også været sådan her, hvis vi havde spillet i Norge på deres hjemmebane. Og tingene har været modsat. Det er bare sådan, det er. Det er en del af sporten. Det kan man ikke gøre noget ved. Det kommer heller ikke til at gøre noget ved. Så det er også lige meget, vi vandt. Det er sgu flot. Så jeg har fulgt med. Jeg har fulgt meget med i håndbold, siden at jeg var en lille knægt. Jeg har bare set VM og EM, og OL har der også været noget af. Nordmanden er ked af det og sådan noget. Franske træner, han kastede også med sin skål, var ligeglad med den, og lagde sin skål ned, da der skulle tage spillet og sådan noget. Du kan også smide like den video, hvis du kunne lide den. Skriv en kommentar om, hvad du synes, om du synes, det er okay, at vi har budet ham her, Sander. Så skriv det, hvis du ikke synes, det er okay. Det er lidt flot, åbenbart. Så må du også skrive en kommentar med det, selvfølgelig. Så er der gerne at se sådan et video, der kommer op på min kanal.